Hej så sammen, og velkommen til den her Roblox-video. Det er lang tid siden, at der har været en Roblox-video på kanalen. Og der er måske også lidt en snakkevideo, gemmevideo. Hvordan I vil kalde det. Det er lang tid siden. Så er jeg lidt tilbage med at lave lidt content igen. Men så har jeg... Så spiller jeg et corporate-spil i dag. Og jeg har en gæst med i dag. David, sig lige hej. Dag. Og David han står derovre, måske. David, prøv lige hop. Ja. Ja, det er David. Ja, det er bare ting 2K, det er David. Men David, så hvad går det at spille ud på? Altså, det er jo et western-spil. Det hedder jo Westborn for en grund. Men i bund og grund, det er sådan, du kan enten være normal sådan civil, eller så kan du bare være bankrøver, som vi er. Hvad? Nå, men du kan være røver, så kan du være banke, torturere folk og en masse andre ting. Ja. Og hvis du er normal, så kan du bare sådan gå ud og skyde dyr og gøre lidt af det hele. Og stoppe forbrydere som os. Ja, som vi ikke kommer til endnu, fordi vi mangler sgu lidt penge. Gør vi ikke det? Hvem mangler vi? Jeg sagde, mangler vi ikke lidt penge? Tryk på banneret for at læse mere. Jo. Det er jo den fattige tid, vi spiller i, så lad os komme med i stedet. Ja, okay. Men så skal jeg lige have en anden hest. Og så skal jeg lukke mit vindue. Sådan der. Så tror jeg også en god ting, at jeg har lige fået sparet $28 op. Er det ikke en god idé? Jo, og nu gør jeg mig også ekstra fattig. Jeg købte en ny hest. Jeg købte mig den mindste hest, jeg kan få fat i. Er du klar til at gøre forbrydelse? Ja. Og bare lige for advaret lige nu. I sidespiller, der er David ret psykopat med en nu. Han dræber nærmest, når han kan dræbe. Ja, nu kan vi lige se, om jeg kan faktisk få et skud langt væk fra. Sådan. Nu skal I bare se, hvordan det fungerer i vildmarken. Med et hul. Jeg tager det bare der. Skal vi kidnappe? Ja. Og så skal vi det. Så skal vi torturere på pengene ud af. Ja, vi kan også bare røve dem. Sådan, vi tager bare op. Og så er vi bare stik. Skal I bare se her. Pis. Nå, det virker ikke. Der vil jeg herovre. Jeg skal prøve at komme. Ah! Ved du? Nej. Og jeg tror, de er rimelig ligeglade. Folk kidnapper hinanden i den her by. Ja. Jeg kommer lige så stille. Hjælp! Ja, jeg kommer. Jeg blev taget! Hvad gjorde du? Jeg mistede mit penge! Med alt? Nej. Jeg mistede $14, så det er jo mange penge i den her tid. Åh, du er også helt deroppe. Og du kopper igen. Jeg venter bare på, at du kommer op. Ja, jeg kommer. Jeg har en døs der. Ja. Jeg vil have en kat. Der er et tog. Jeg prøver at hoppe op på toget.
Jeg tænker ikke, du skal det, fordi den ender snart. Jeg prøver bare. Jeg prøver. Jeg lov penge. Men hopper du på? Goddag. Få mig ud af det her. Skal jeg nok. Øv. Jeg er ikke så dum, som du tror, jeg er. Det er ønsket. Jeg kender hinanden i fucking mange år. Ja. Så ved jeg jo godt, Det har vi. hvad fanden du skal på. Nå, jeg er råd til våben. Hvad for en? Den er ref. Ah. Det er 250. Der er jeg råd til Altså våben. den der lille uskyldige mand dernede. Jeg har... Hvordan gør man det? Okay, lidt væk fra ham, væk. Tak, David. Jeg fik det. David, lad os komme over selv lære. Hvor så meget han havde. Hvor meget fik du? Holy fuck. Og det havde også svært, Anders. Hey, David, du skal starte loot. Det var $15, så det er jo meget. Husk det jo. Det er vigtigt, Ja. det er vigtigt at få alle pengene med. Det er det. Fuck, vi er onde. Men hvad? Vi er onde, eller hvad? Det synes folk. Det kan godt være. Ja, du kan ikke rigtig bruge de her shops mere. Men du kan jo røve banken her. Oh. Nej, det får du. Tag de penge. Jeg er Max, David. Ud. Så er det afsted. På hesten. Ses, bøsserøv! Hvad sker der? Loot! Hold da kæft. Der var sket mange ting hernede. Okay, bare hop på hesten nu. Okay, vi skal finde, Så vi skal det er finde, det. vi skal finde et eller andet sted at sælge det, jeg har. Det er ikke så meget. Jeg skal have fuld backpack igen. Jeg har 25 sæt på. Så er det bare lidt. Ja. Damn. Vi skal skynde os det i butik. Og sælge. Yes. Altså, det er jo... Ja. Jeg går ikke i skole. Superfondet støtter Jeg har faktisk Ungdomsfondet lyst til på og basen. Jeg Men- drømmer om at være en af Så du går ikke i... Men har du slet ikke sådan nogen form for klasse eller noget? musiksamler mennesker. Vi har fået Så hjælp jeg til vores glæder mig i løbet musikdrømme. af hele dagen. Gå ind på deres hjemmeside Hmm. og læs mere om, hvordan du Indtil kan. omkring kl. 2-tiden, hvor dem man normalt spiller med, de er jo fri fra skole. Ja. Så, Jeg kom sgu lige til at gå lidt forkert. ja, det sker jo. Men jeg tror ikke, gode ting er for det her solgt. Men det er jo på gik. 60 stjerner. Ja, det er det bedste. Og penge, det er alt i det her spil. Ja. Da vi får optagelsen, ikke? Så kunne du lige se på et tidspunkt. Jeg så godt, ulven den røg ud over. Men
men sådan, jeg har ikke prøvet, jeg har ikke, det siger jeg bagefter, når vi er færdige med op til. Men, hvis I godt kan lide det her spil her, så må jeg rigtig gerne give det et like, og så skriv i kommentaren om, at vi ser flere videoer af det her spil, og måske fremtiden med David med. Omkring det her bøssespil, hvor jeg sidder og leger med børn. Ja, men jeg ved det, jeg fik 172.000. Nej, 172. Scheisse. Jeg kan bruge som godt våben. Der er fandme pisses, der er jo fandme også råd til at opgradere rygsæk. Ja, det ved jeg godt. Nå. Ja, vi er rigtig på jagt. Skal vi skyde hinanden? Jeg dør. Det gør du, jeg har en shotgun. Vi skal lige helt herud. Du står her ved kaktusen, og så går jeg helt ned her. Ja. Er du klar? Ja, nu. Ej, jeg har ikke ramt på en skid! Pisse. Ja! Jeg fik dig! Nå, jeg vandt den. Jeg havde kun 3 skud tilbage, så kunne jeg... Nå. Skal du så ikke være for den her video, David? Hvad? Skal vi så ikke hellere slutte videoen af? Så de måske også har tid til at faktisk at se, om de stadigvæk har tid til aftensmad eller sådan noget. Eller eftermiddagsmad jo. Folk som der ser det her. Ja, det kan være, det kunne måske være jo. Der er nogen, der er jo 15 eller sådan noget. For eksempel. Ja. Så må I alle sammen have en rigtig god dag. Og vi ser Ja, her. vil du prøve at smage sådan en bøf der i aften? Ja, det... Husk Hej hej!